Første gang sponsoreret af Coca-Cola, Fanta, Tampax og EF Sprogrejser og High School. Dette afsnit indeholder reklame for Fanta og Tampax. Min forældre kommer til at spille i aften. Jeg tror også, min mor kommer med hendes nye kæreste. Seriøst? Ja. Hvis jeg kunne forestille mig, at mine forældre fik nye kærester. Nej, det er også virkelig underligt. Jeg er virkelig ked af det, jeg kom til at sige. Du er en person. Du skal bare have det godt. I sin måde. Bare have det godt. Sådan der. Kom. Ja, jeg kommer. Lærke. Jeg kunne godt tænke mig, at du tog en test for ordblindhed. Jeg er altså ikke dum. Nej, og det er heller ikke det, jeg ser. Godt. Everybody, så er det i aften, at det går løs. Lige ude på den anden side af døren, der står jeres forældre. Mm-hmm. Jeres bedste forældre. Og ja, min mor, hun kommer også og ser jer. Mm-hmm. Så det bliver special. Nu må jeg bare sige, at jeg er helt vildt stolt af jer, okay? Og det skal I også være jer selv. Ja, det er godt. Okay, og så kører vi. You go, så er det nu, så kører vi. Poi, poi. Everybody. Så. Er du klar? Ja, det tror jeg. Der sidder virkelig mange mennesker. Ja. Jeg er så nervøs. Nej, det skal du ikke være. Det kommer til at gå godt. Overvej lidt, om man skal kunne råbe det her til en hverdag. Det er ikke meget, meget bare blivet. Jeg tror, at det griner er meget lige sjældent. Hvor konge er vendt tilbage? Er det dig, der med det her? Hende, som skuler ondt og trodsigt mod sin mand. Bort fra mit land! Og knæl for din konge. Så fortabt, når mine fjender satte fulde sejl, og jeg var forgæves ned efter havn. Ej, vil jeg høre dine ord, Medea. Forsvind! Som om lidt utroskab skal betales i blod. Seriøst? Utroskab? Hvad lader du gang i? Er det for kvinden skræmt? Ja, for nærbar. For du er fræk og skindsyg. Mine forældre virker underlige. Ej. Hvad sker der lige der? Hvad mener du? Der er Janus. Ej, nu må du stoppe. Har I noget? Nej. Er det, hvad du skal sige, hvis jeg har noget? Ja. Nej, selvfølgelig har vi. Og det på anden vis. Og kvinderne ej var til, så ville vi mennesker være alle plager kvit.
Zeus er stor. Olympiernes magt. Hvad ingen har drømt, lader guderne ske, men for pur, hvad sikres vi troede. Jeg er virkelig ked af, at jeg har været så dum, og du har kun været sød ved mig. Og jeg er heller ikke længere sur over, du har sagt, at vi har haft sex. Og... Sofie, det er min mor. Hej. Hej. Jeg kan ikke glæde mod dig. Min søster skulle have været her i dag, men hun er her. Ja. Sofie Mus. Hej. Hej. Hvor er I bare gode. Hej. Dag, hej. Stefan. Hej. Hej, Maj. Hej, Stefan. Hej. Sebastian. Du var så god. Godt, tak. I var virkelig gode. Og nu død. Mor. Må man godt sige det? Ikke rigtigt. Ej, det var fantastisk. Sand fornøjelse, altså. Ja, men det er så min, det skal være en tragedie, far. Ja, okay. Det er rigtigt. ja. Skal vi ikke se det i værelse? Jo. Ja. Der er nogen, der har misset det til introdagen. Vi ses senere, Sofie. Okay. Jeg tager lige noget kamera, ikke? Og her der sover jeg, og så sover Alma heroppe. Og så har vi bare alle vores tøj, og spejl, og skrivebord, computer. Og så har vi Clara og Lærke, der sover herhenne. Er du færdig med kage? Ser det ud, som om jeg er færdig? Sofie, du var virkelig skøn i aften. Men der er også en anden grund til, hvorfor vi er kommet. Der er ikke noget galt med mor, vel? Nej, hun har det fint, skat. Mormor har det fint. Sofie, din mor og jeg har... Din mor og jeg har besluttet at gå fra hinanden. Det kan I da ikke. I må skulle gå til noget parterapi eller noget. Det har vi prøvet. Så prøv noget mere. Sofie, skat, vi har virkelig prøvet. Vi har prøvet. Jeg ved godt, det kommer som en chok. Det her, det gør det for flere af os. Jeg vil gerne have i går. Går? Kan vi ikke lige snakke om det her? Gå! Gå, Maj-Brit, nu er det jo ikke en hvilken som helst samtale, det her. Du skal ikke belære mig, Stefan. Belære dig? Det gør jeg sgu da heller ikke. Jo, du gør. Du laver ikke andet. Gå. Ja. Thank you.
Nå. Hvad sker der her? Ikke noget. Arh, Lærke, det er jo ikke lige sådan, det ser ud. Jeg tror godt, jeg vil tage den der test for at blive ned. Okay. Hey. Vil du se med? Ja. Det har været en lortedag. Ja, det har det. Jeg har lige hørt det. Okay. Ikke rigtigt. Vi har taget snacks med. Første gang er sponsoreret af Coca-Cola, Fanta, Tampax og EF Sprogrejser og High School. Dette afsnit indeholder reklame for Fanta og Tampax.